Jeg er så glad for, at vi har fået en ny lampe. Jeg sidder helt oppe i pæren her, for at kan se noget. Og så har jeg bestilt nye glas til brillerne. Nå. Goddag, fru. Goddag. Det er fødselsdagen. Jo tak, jo tak. Du får ikke nogen gaver før i eften. Nå. Ja, sådan er det. Sådan er livet. Nå, den lille pige kommer hjem. Ja. Det er sagt. Er det til mig? Og når faren kommer hjem. Nå. Skal du have løg på? Det vil du ikke være ringe. Du er nærmest Eldorado af Pollux-fad. Det er det. Jeg siger, at jeg er på løgringen. Det er fordi, Bo, han går i seng sammen med de andre. Ja. Så går han ikke og svømmer hele natten. Nej. Ja, ja. Så kan vi andre også få mad sidst på ugen. Det er faktisk dejligt. Her, Bo. Så, der er løg. Der er løg på, ja. Det er sgu da en dejlig paté, den her. Jamen, der er ikke så meget af det, paté. Nej, nej, det er jo en lille parti. Ja, en lille parti. Og vil du fiske, når du går ind i dit otium? Du må spørge, jeg ikke æder din mad og bo. Ja, der er ret, så sad vi lige på arbejde i dag. Min skæst. Hvad? Min skæst, du? Ja. Ja, men hun, vi snakker med en senere. Jeg kører ind i det der veje og ned med en vasehånd. Nej, jeg er ikke. Han var vant til det der. Ja, han er synes bare syg. Og han kunne ikke finde på at komme ind om eftermiddagen. Nej. Hvis temperaturen var faldet. Nej. Hvor fanden fik jeg ikke nogen med hamburg? Det troede jeg ikke, du kunne lide. Så er jeg bos. Ha? Du spiser sgu dejligt. Du køber aldrig hamburg, så jeg... Jeg synes, så... Kom. Sådan her, jeg vil lige jo, man skal bare tage en saks med den. Det gør du lige. Er det ikke herligt at have lidt fri, så få lidt fred og ro? 8 minutter. Åh, det er lyst til at prøve at se ham. Ja, det er tæt på. Sådan. Så i stedet for at rulle ud, det gider vi ikke. Og vil du lave sådan, når du bliver voksen, Emma? Nej, ja. Det vil du. Hun skal kunne. Hun skal kunne. Hun skal kan kunne. Ja. Når hun sidder der som lærer eller læge. Så tager hun uddannelse som lærer, så tager hun uddannelse som læge, og så kan hun selv bestemme, hvad hun vil lave. Kommer hun altid. Så skal hun bo hjemme med mor og far imens? Ja. Som så flytter til København? Det gør vi. For at hun kan passe sin studie i et ordentligt omgivelse. Vi køber et hus ved havet imens derovre. På Strandvejen. Sådan der. Ser det ikke bare godt ud? Og Emma, bliver du nogle gange vred og smækker med døren, selvom du er så sød og medgørlig i hverdagen? Nej, ja. Gør du det? Så går du derop og hører, oh my, oh my, for fuglet og høn. Det hedder me and my. Nå, me and my. Oh my, oh my. Bumbalala.
Skal du ikke prøve at lave en? Vil du lave din egen personlige bog? Nej, det går nok. Så her. Du skulle lære at bage sådan et godt brød. Det er sgu simpelthen så lækkert. Du vil sætte stor pris på, når I kommer til København for hjemmebagt brød. Jeg tror sgu, jeg var alt for distræt. Sådan ligesom. Det vil bare stå og brænde på. Jamen, det kan jo ikke koges. Jamen, så vil jeg glemme det i ovnen. Og så når jeg kommer hjem 3 dage efter at have været ude i et eller andet. Så. Jamen, jeg tror sådan, du måske derigennem kunne lære sig større pris på maden. Gik det hul på den, eller hvad? Ja, det gjorde jeg. Nu vil jeg lave en anden lap. Og drømmer du stadigvæk om slangeøjne, Emma? Har jeg gjort det, da? Ja. Hvad fanden laver du på? Jamen, det er noget med at få den rigtige vinkel, du. Vil du have en fastlavnsbolle indefra? Jeg kan se, at han kan fange mit hageparti. Han vil prøve at have en fastlavnsbolle indefra. Prøv at se. Det lyser. Er det grill? Den anden vej. Klon. Den her? Yes. Det er almindelig, og så kan du gå en op mere. Sådan. Den her? Ja, så er der varm luft. Det kan du faktisk høre, ikke? Du må vaske den så op på. Jeg siger lige heroppe på opskriften, hvor det står. Du må lade at læse en opskrift også. Så sætter du dig på det. Og hvad, Emma, vil du selv spare op til din studie, eller skal du på SU? Jeg ved ikke. Nå. Du skal på SU snarest muligt. Nå. Hun ikke lide. Er en økonomisk belastning for sine forældre. Hvad er SU da? Det er statens uddannelsesstøtte til unge, som er under uddannelse. Så får man for eksempel, ja, det gør det også, hvor så får man måske et par tusind om måneden. Er det sådan? Så har man råd til at tage sin uddannelse over rådet, men altså. Så det er jo, med små ekstra jobs, så kan man få det til at løbe rundt. Man serverer ind på Skala. Lotte, hun arbejder på plejehjem i weekenderne dengang. En overgang også, for at tjene nogle penge. Jamen, Lotte, hun er også sådan en sød pige. Det er hun. Hun er lige så hyst som Anna, dengang hvor Anna var lille. Ja, det kan jeg godt huske. Her er også det her skrigetemperament. Ja, det er sgu ikke sådan med de jordtegn. Det glemmer man. Jeg kan ikke glemme, Anna, hun var sådan en. Det siger du. Det var Christine, der mindede mig om det. Det har gjort uudsletteligt indtryk på os andre. Ja, det har jeg åbenbart. Efter Emma, der var så sød og nem.
Ah, ja. Har du foden oppe? Foden? Fordi du har en sportsskade. Eller hvad? Det er ikke bare fordi du ikke gad at træne. Eller hvad? Eller hvad? Det bliver eller hvad? Bliver det eller hvad? Så betyder det ingenting for dig, at de har noget fornuftigt at sige? Eller hvad? Hvad siger hun? Hvem siger sådan? Pernille Hart. Hvorfor gør hun det? Og hvad er det, du skal være nu her, når det er faste lavn? Pocahontas! Pocahontas? Nå. En til. Hvad? Der er ikke noget ved det. Hvad for en vil du så gerne prøve? Jeg vil ikke prøve så meget. Der er ikke nogen af dem, der kunne være gode. Det synes jeg altså, det er svært, den der. Det er den her, det er min, også.
Det er fandme indviklet med de her sager, man skal have. Det er sgu da hende der med patterne. Er det ikke hende her, Andersen? Nej, der er langt til Andersen derfra. Nå. Ja, hvordan kommer man så videre her? Jamen. Åh, oh, det er sgu da... Det er jo... Det var sgu da Blake Carrington, du. Er det en, man kender? Ja, du er... Dollars! Ski hop, du! Det vil jeg simpelthen... Ski på, du! Jeg vil tre. Åh, jeg kan overhovedet bestyre, at jeg kan finde det. Oh. Der er jo trav. Så, ikke. Så har vi en andre kanal. Hvad med kurbold? Nu må vi lige se, hvad vi kan se her. Der er reklamer. Ja. Vi går over på et dom. Ja. Så. Så er vi hjemme. Vi skal videre med dagens tipskamp. Og der er jo to danskere i børnegang. Jeg tror, han får om året for at sidde der. Troelsen. 600.000. Det vil jeg. Jeg håber, at han selv betaler på. Ja. Han er så dum. Ja. Ja. Så, tillykke med dagen, Emma. Ja. Ja. Ved du hvad det er? Ja, men jeg er ikke sikker på, hun kan huske det, men hun skal ikke sige det. Du ved det godt. Ja, men jeg gider ikke at spise det. Nej, så er der ikke noget sjovt ved. Har du ellers fået nogle fine sager? Skal vi jo ind og købe den anden? Ja.
Og så fik du en serpentin. Så er du 11 år, Emma. Mhm. Så er du kun 4 år, til du skal i gymnasiet. Mhm. Og 7 år, til du skal på universitetet. Ja. Og 14 år, til du skal ud og have et rigtigt arbejde. Og 57 år til du bliver pensioneret. Goddag, Jette. Så. Har du ugen spil i dag? Nej. Men du er ikke på Nexo 4, vel? Du er ikke på Nexo 4, vel? Nej. Nexo 3? 2. Kaffe, jeg se. Jamen, Hvad vil I helst have? Vi har jo gæster. Har I gæster? Hvem så? Mine forældre. Nå. Ja. Derfor kan jeg jo godt have kaffe, jeg se. Det er ligesom min mor, hun sidder med et lammeskin over hovedet. Jeg skal bare lige vide, hvad I helst vil. Okay. Thank you.
the dew, outside the quiet room. Velkommen til den allerførste udgave af Sonar. Vi har alle sammen set dem, posemænd og posedamer og vagabunder. Og det er ofte noget, som man forbinder med ældre mennesker. Men der er faktisk også flere og flere helt unge, der er hjemløse. I aften skal du møde Søren Sang. Han har selv i perioder, siden han var 8,